Hey YouTube Drive, nu her med en Modern Warfare 2 video. Og det her, det er en video, jeg vil have gerne have vist jer for længst tid, for lang tid siden, men nu, jeg har først fået tingene nu, og nyd film, og nyd film, og tak for alt den support, jeg har fået, så ja, vi ses. Hej. Ikke går tvivl i, ej for helvede. Der døde han! Jeg skyder ham i foden! Det dør han af! Sat med så. Nej, du må skyde nu. Yeah. Bravo secure. Og nu, Harry, for satan. Jeg har fået 1 kill, mange 2 kill. Friendly Harriers inbound. Ej, det er en knife picking down. Han har været til. Det var sgu et sjovt lig, han havde. Oh, hunt. Det er jo lige det. Det er det, vi får også. For fuck's sake, man! Jeg havde det sgu lige på kortet og trykket. Nej. Du skød ham lige under armhulen, fordi at han reloadede. Han løfter lige ham. Ja. Bøsse! Au. Satan er pik med nok. Men hvor skal man gemme sig? Skal der sat med æd og bank med tubes, du? Men hvor skal man gemme sig, når man har en... Herinde i burgerbaren. Jeg sætter en flame over. Ind i burgersalen. Til venstre. Kom lige og hjælp mig her. Ja. Han er stående. Skyd ham. Helvede da. Tag min. Skiv dig, jeg dækker ham. Du skyder den der foran. Okay, kom. Kom nok. Vent. Der er en. Piss. Døde du? Nej, jeg er stadig blevet. Ja, han. Vi smoker den. Kom her, han vidste mig, nej okay, ikke han vidste, tæt mod granaten. Der er tubers. Ah, det er der så ikke mere, han er død. NEJ! Piss! Skal det være sådan en camper? Bitch! Final stand, man lærer den. Det er det ene. Ej, man, nu kan jeg ikke spille med. Åh, for helvede, ikke en refleks, han er blevet.
Det kan ikke ramme mig. Fuck, der ramte mig. Fuck mig! Uy, ninja! UAV online. Losing Charlie! Safe. Pick. Jeg er på den største nu. Oh man, de er trapped, de er fanget. Jeg er noob! Jeg har noob! Oh, bitch! Fuck, hvor er det awesome, man. Oh, jeg gør det, stod lige, og så vandt vi. Sådan. That's how you get it.